Vi skal nu have kigget på opgave 4. Vi skal have lavet følgende diagrammer: søjlediagram, cirkeldiagram og boksplot. Det hedder også en kasse med hale i Excel. Vi starter med søjlediagrammet. Til søjlediagrammet kunne jeg godt tænke mig at lave et søjlediagram, der viser fordelingen af karakterer. De karakterer, den hyppighed, der er givet. Jeg vælger at markere begge de kolonner, indsætter herop, og så vælger jeg et anbefalet diagram, og der kan jeg tage og vælge søjlediagram her. Her kan jeg tydeligvis se, at 10-tallet, det er det, der er givet flest af. Der er givet 9. På den måde kan jeg gøre det lidt mindre, og jeg kan sætte det herned, som jeg lyster. Så er det var søjlediagrammet. Cirkeldiagram. Cirkeldiagrammet, der kunne jeg sådan set bare godt tænke mig at tage frekvensen på de forskellige karakterer, så derfor så markerer jeg frekvensen. Og så går jeg bare op i mit indsæt og vælger et cirkeldiagram op i 2D. Så står der ikke så mange procentsatser, men det kommer, når man trykker ind på den. Så kan man vælge dem ved siden af, så kommer der her. Så kan I se, at totalt var givet 4% af, og på den måde kan I se fordelingen af karaktererne i et cirkeldiagram. Det kan vi gøre lidt mindre. Kan vi sætte det herned. Yes, til sidst det var en boksplot med hale, og der vælger I simpelthen det uordnede datasæt her under kolonne C. Markerer alle tallene, går op i indsæt, og så vælger I den under kolonnen her ved søjlediagrammerne, og vælger den der kasse med hale. Hvis I gerne kunne tænke jer nogle tal på den, så højreklikker I og vælger data. Nej, tilføjer datamærker. Så kan I se, at mindste værdien er 2, største værdien er 12, første kvartil er 4, midterste kvartil også median er 7, og øverste kvartil, de 75%, er 10. Og det er et boksplot. Det kan I også gøre mindre og passe ind i jeres vindue der. Sådan gør man det.